Denne øvelse går ud på at hoppe fra sten til sten på et ben og finde balancen før næste hop. Øvelsen er med til at fremme den grovmotoriske udvikling. Der var engang en krabbe. Som mødte en frø. Frøen og krabben de blev rigtig gode venner, så de gik en tur og sludrede. Men pludselig så møder de en etbenet pirat, som havde mistet sit træben. Piraten han fik noget i øjnene, så nu der kunne han ikke se noget og måtte holde balancen på et ben med lukkede øjne. Men piraten han var sej, så han fik fjernet det han havde i øjnene og ville træne i at hoppe på et ben, nu hvor han havde mistet sit træben. Men hov, piraten fik øje på sit træben, og han hoppede tilbage med samlet ben. Nu der ville piraten øve sig i sine seje fægtemoves, imens han hoppede med samlede ben.